spiller vi noget mere Minecraft her. Yes. Med Robin igen. Vi spiller en fake cloud og... Dine lange ben! Jeg ved ikke om jeg skal give... Skal ikke sætte IP'en i beskrivelsen. Det gør jeg nok. Hej alle sammen. Han er tilbage. Hvis I skal vide det, så er jeg faktisk lidt lort PvP. Nogle gange kan jeg godt være mega vild. Men det er... Det er ikke lige tilfældet i dag. Min mor eller min far. Ej, det må du smide i vasketøjsskål! Hvorfor? Der har en bedre computer hos min mor. Nå. Indtil sommer. Der har jeg ikke. Der har jeg en bedre computer begge steder. En mega beast, du ved. Man kan ikke have to bedre. Gaming computer der på. Man kan ikke have to gode, bedre computer. Hvad? Man kan ikke have to bedre computer. Kan man ikke have to bedre computer? Nej. Hvorfor ikke? Den ene er bedst. Det er heller ikke sagt. Nu siger jeg bare, at den her, den er vild. Den jeg kommer til at få til sommer. Den bliver beast. Hvor er du henne? Du ved, de der mega saftige, tykke, fede, grå gamer PC. Okay, Luna, hvor er du henne? Luna, hvor er du henne? Hvad? Hvor er du henne? Nede der, næsten lige i starten. Hit. Wow. Der er små ham. I take you. Robin. Du får det sidste slag. Tag ham. Gider ikke det her mere. Fuck dig. Det bliver en SG-video. Jeg er ligeglad. Hvad er SG? Survival Games. Ja. Skal vi så på at gå på Fake Cloud Survival Game? Nej, jeg går ind på Ever PvP. Nej, det er så dårligt, mand. Det er så godt. Det er dårligt. Vi skulle lige spille sådan 7 games eller et eller andet. Nej, 10. 10. Okay, ingen af dem er ved at være Men den færdige der næsten. Breeze Island, du kan se der, ikke? Den er i dødskamp noget. Breeze Island, den er så dårlig, Jonathan. Jamen der er jo ikke andre. Ellers ville vi jo have taget Cassiopeia. Ja. Den er så vild. Eller Holiday Resort. Ja. Den kan vi næsten alle kister i. Ja. Men Cassiopeia, der bliver altså også OP hver gang. Ja, men vi teamer hver gang. Det går så fucking godt, mand. Kort så vi rømmer, vi er ligeglade. Han hedder Anis. Anis. Du ved, det er en pig. Jona, jeg har taget auto-join. Fordi så tager den bare den første, der overhovedet kommer. Skal du ikke fortælle lidt om videoen i går? Hvad? Skal du ikke fortælle lidt om videoen i går? Jo, det var lidt random. Men jeg vil gerne fortælle jer lige nu, at I må gerne skrive i kommentaren, hvis jeg skal begynde at livestream. Fordi det overvejer jeg nemlig. Det skal du da. Og så skal... Jeg gider da ikke at livestream sådan måske 2 gange om ugen, hvis der ikke er nogen, der gider se på det. Altså, alle fansene, de ser jo gerne på det. Ja, hvis jeg havde nogen. Jeg har kun 13 abonnenter, ikke? Men på min hjemmelavede video, ikke Robin? Eller hjemmelavede intro, der har jeg 27 views. Det er altså et højdepunkt for mig. Det er ikke stort, tror jeg. Robin Breeze Island, den begynder lige om lidt. Hvor mange abonnenter har du? Jeg har 13, eller så er det 14. Malte skal bare lave sådan en video, eller Exitcraft skal bare lave sådan en video, som man også lavede på Party Rocket. Ja, det er mega nederen. Jeg har spurgt, hvorfor han ikke gider lave en til mig. Nå, men han laver nok en. Det gør han. Han vil nok bare gerne være bøsse med Lukas. Hvad? Han vil nok bare gerne være bøsse med Lukas. Ad. Jeg kan godt lide Lukas. Ved du hvad, jeg lægger link til Lukas kanal, for nu snakker vi om Lukas. Jeg lægger også link til Maltes.
Execraft. Og vi er faktisk i gang med at lave et server. Nogle af jer har sikkert hørt om den. Jeg tror, at nogle af subsene, ikke, jeg har, de kommer fra Malte. Kommer du? Hvor er du? Bare løb. Nå, okay. Jeg er lige i røven på dig. Eller nu er jeg foran dig. Jeg skal bare lige hurtigt have noget armor på. Nej, it's lag glitching. Vi går på det her skib. Hvad for et skib? Jeg kan ikke se det. Jeg har ikke så god render distance på min Venstre her. Rom, nu kan man smadre hinanden, og jeg har ikke noget svært. Fuck dem. Jeg prøver at se, om jeg kan finde et til dig. Det kan jeg så. Wow! Jone, jeg fandt en ender chest. Jeg er buk. Her. Må jeg få den? Nej. Pas på. Wow! Take him, take him, take him. Au, Rom, du slog mig, din trams. Rom, der kommer en til. Ej, hvem er det nok, hvem der hjælpe hjem her, Robin, altså? Jone, jeg fik en enchanted. Jeg har fået det der flamesværd. Men fuck! Nå, det var også den, jeg havde. Er det ikke? Motherfucker Julius. Skal du dø? Vi giver ikke op, Robin. Jeg skal bare flækkes. Ja. Okay? Jeg skal ikke tro, at han bare lige kan flygte. Hvor mange liv har du? Nej, jeg har fuld. Okay, jeg har et. Et liv. Ja. Jeg sørger bare for, at han ikke får lov til at ramme mig. Så regen. Kan jeg ikke? Hvorfor ikke? Jeg har ingen regen. Fuck, det er godt, det der Robin. Bildo. Tag ham op fra. Hallo? Jeg- Jeg bare lader ham blive nede i vandet. Han drukner bare. Shit, jeg er død. Jeg Han fik døde. ham. Jeg er skyndt at tage det, der ligger på bunden. Nu har jeg taget det. Der ligger mere. Hvad er Nej, der? der gør jeg. Har taget det hele. Godt. Jeg skulle aldrig have gået efter ham, eller efter ham. Man skulle bare lade mig gøre det. Ja. Jeg havde ham alligevel. Ja, nej, han mangler også 2 slag. Jeg manglede bare at slå ham en gang, så var han død. Ja. Ej, jeg glæder mig til Execraft server kommer op og kører. Fish fish. Hvad fik du? Det var en jernhjelm, og jeg manglede præcis en hjelm. Har du brynjebukser på? Ja. Kæft, jeg healer lige med det hele, mand. Jeg har din chestplate. Ja, så Lige den hed Taunts. jeg kan ikke finde nogen kister, mand. Hvor er du henne? Jeg er lige kommet op for der, under i vandet der. Nå, der. Jona, der er ikke nogen kiste. Jo, der er en kiste helt oppe på toppen. Du står helt stille. Wow. Kom så. Jona, der er kun én, der har armor. Nå. Og så er der en. Hey, jeg venter bare på, at de har smadret hinanden. Nu. Gå ind nu. Ham der, han mangler så lidt liv. Han har lige været i gang med at prøve at smadre en anden. Au, hvad? I timer? Gå den lige ned i vandet hurtigt. Nå. Men til ham der er bagter. Det er ham, der er skadet mest. Ja, men Han har- det timer jo. Han har en, den der har-har-bu, eller hvad fanden noget. Og så små ham. Ja. Nej, de timer ikke. Ham der, han prøver at smadre ham den anden, tror jeg. Nej, små ham. Jeg har et halvt liv. Du dør. Ikke nu. Sådan, de prøver at smadre hinanden. Spis. Gælder bare mig regen. Stille. Der kommer en... Nej, det gør der ingen. Den ene er død. Ham, der havde lidt armor på, han kommer snart, tror jeg. Han står over til højre. Kommer der ind på midten.
Hvor meget liv har du? Han er i gang med at craft noget. Smad ham. Han løber væk, det betyder, at han har lidt liv. Han har også lige været på at være i gang med at dræbe en anden. Kan jeg vinde? Du kan vinde! Smad ham. Fuck, man. Smad ham. Han har en til ender på. Hvordan var det? Wow. Fordi han havde den i hånden. Han må bare ikke skyde nu. Ah. Det er noget, man ikke må smadre hinanden. Altså, man ikke kan smadre, når man er død. Pas på. Nu, smad ham. Jeg har et halvt liv. Fuck dig. Kom, vi prøver en gang til. Vi prøver noget andet. Hvorfor kan vi kun vi kan kun prøve Breeze Island hele tiden? Fuck den der Cassiopeia, ikke? Jeg hader dem, der spiller den. Og vi tager bare Breeze Island. Skal det her være vores sidste, eller? Nej, vi skal lave et par stykker. Sådan 3-4 games. Og så er jeg tilbage. Godt. Vi skal lave en 3-4 stykker, Jonas. Okay. 3, 2, 1. Robin, kom løb. Følg efter mig. Nå, okay. We take him. Held for hjelmen. Der, jeg har fået en ender chest. Jeg killede ham. Kunne ikke finde denne niveau 2 kiste. Mand. Vil du have et træsværd i hat og en... Her, Jonas. En hat, tak. Hallo Robin, man skal være niveau 2 eller et eller andet for at få den der. Altså level 2, tror jeg, det mener. Ja, Jeg har 2 ender på det. man skal være et eller andet niveau 2, står der. Har du 2 ender på, skal du ikke lige give en til mig? Her. Skal vi gå på det store skib? Ja, hvis jeg Robin, hvis vi kan finde en stik, ikke, så er det bare overpowered. Okay, kom. Jeg går lige hurtigt ind på midten og se, om der er en stik. Nej, lad være med at gå ind på midten, Jonas. Du kan risikere at dø. Nej, hvor er dum. Jeg vil sgu da gerne risikere at dø for et gæstvær. Jeg er henne på skibet nu. Er du seriøs? Der ligger bare sådan... I midten ligger der bare sådan en iron bukse. Sig please, hvis du kan finde en pind, vil det være mega fedt. Cassiopeia starter om 30 sekunder. Go. Kunne du finde en stik? Nej. Jeg har brunjebukser til dig. Har iron bukser selv. Så lægger jeg dem lige hurtigt i kisten igen. Nej, bare tage dem med dig. Så er der i hvert fald ikke nogen andre, der kan... Har du en stenhakke? Stenhakke? Nej, svær. Ja. Godt. Ellers vil jeg ikke gå alene. Uden stensvær. Nej! Frokost om 5 minutter. Ja. Frokost om 5 minutter. Og en regenerering. Regeneration. Der er frokost om 5 minutter. Nej, Jonas, jeg er død over på båden, fordi jeg prøver at hoppe ned. Skynd dig over. Der ligger fucking syge ting.
Der stod råb, faldt ned og døde. Der er skynd herovre. Hvor der er en derhenne. Nej, det er ikke det der, June. Jo, det er det. Nej, det er det ikke. Der er stadig en derhenne, der har noget, jeg gerne vil have. Ja, der er ikke lige foran dig. Ah! Der er fandme mange TNT'er. Okay, kom vi går ind og prøver at se, om der er nogle andre. Der er den der minival. Jeg kom lad os den. Nu kan jeg godt huske den. Den er fucking vild. Ja, det Vildt dejlig. Den er dejlig. Dejlig varm. Og den er fucking røv, den her også. Jona? Jeg skal lige aftale, hvilken vej vi løber. Det ved jeg ikke. Ui, vi er 4 inde nu. Mangler vi bare 2, for vi kan gå i gang. Jona, jeg er Hulk, og han er Spider-Man. Og jeg er bare den cool guy her. Asligalahi, ulla, habib. Wow, spillet starter om 30 sekunder. Og nu er der mange inde. 9. 10. 11. Ej, 10. 10 inde. Der er en, der har Huawei-skin. Det er 10 minutter. Ja, Huawei. Ja, Ej, han står lige derovre. Det er sgu ikke den rigtige Huawei. Men du kunne være nøjes, hvis det var den rigtige Huawei. Så vil jeg bare teame med ham. Hvad er det for vildt? Kom, jeg går en anden vej. Hvor er du henne? Jeg gik bare en anden vej hen. Hvor er du? Jeg gik bare en anden vej. Ved du, hvor vi står, hvis du vil møde mig? Ja, jeg er ved spawn. Er du? Er du i spawn? I spawn. Ja, er du i spawn? Eller, Der hvor vi leder op, ikke? jo. Jo. Der er jeg her rum, jeg kan se dig, Bagved dig. Der, kom. Vi løber bare igen. Det var lige du kastede. Jeg kom til at kaste en regenerering. Fucking dum af mig. Har du ikke allerede fuld liv? Jo. Poison. Og er du også i den her mine? Ja, det er du. Wow, der er en kiste der. Var noget godt i? Ja. Hvad har du på dig? Okay, Jonas, fik lige de ting. Vent lige lidt. Jeg skal lige kigge herinde. Men jeg kan lige se en kiste. Yes. Jeg fik en ender chest. Selvfølgelig gjorde du det. Og nu får jeg sikkert lige noget vildt. Prøv at vente der så. Der er også spawnet en her. Nå, nej, den er ikke spawnet. Der skal være 20 blokke fri over den der ender chest. Men du med 20 blokke fri. Det stod der. Der skulle være 20 blokke fri over ender chest. Ender chest. Så den kan skyde op i luften. Hvor er du henne? Jeg Har du en ender chest? Ja. Døde du? Nej. Ej, jeg fik kun 5 TNT'er. Og hvor er du henne? Enchanted chestplate. Hvor er du henne? Jeg er lige... Du skal bare blive med at fortsætte livet. Jeg kan se dig nu. Der. Har du taget de 2 kister? Jona? Det ved jeg ikke. Jeg går hen på det her skib. Det kunne være interesting.
Det kunne faktisk være meget interessant. Hvis der ikke er noget godt, så bliver jeg skuffet. Meget skuffet. Så begynder jeg at skyde mig selv, og jeg ved, hvad jeg skal gøre, og så lever jeg sikkert op, og så skyder jeg mig selv igen. Ui, en fucking god chest. Hvor er du? Har du en chestplate? Ja, Enchanted Gear chestplate. Ja. Nej! Jeg kan ikke komme derhen. Og hvor er du? Hvor kan det komme hen? Oppe på det ski, hvor der Det kan jeg. Okay. Jeg kan godt komme derop. Gå derhen. Der er en Nej. kiste. Robin dog. God dog. Der er den dog. Hvorfor? Der er en kiste, det kan være, den er god. Fuck, man skal man passe på, at man ikke kommer ned nogen af de. Der fik jeg lige det af den. Jonas, der er en. Robin, har du brug for et... Han kommer efter mig, han kommer efter mig. Har du brug for jernhjelm? Nej, det har du ikke. Jonas, vi smadrer ham. Jeg ved sgu ikke, hvor han er. Han følger efter mig. Det gør han da ikke. Jeg er lige bag ved dig, Robin. Han følger jo ikke efter dig. Det er jo tydeligvis. Fuck, jeg kaster min gift uden grund. Kaster du på dig selv? Nej, han er efter dig, han er over ved dig. Kom, vi nakker ham. Ej! Og jeg skulle lige have selv vigtigt. Kom nu, Robin, løb lidt. We're gonna grow up. Bare sæt dem på jorden hen ved ham. Ja. Er du efter ham? Mhm. Væk. Efter ham. Er han smadrer mig? Efter ham. Nej, jeg er død. Han har meget lidt liv. Det ser ikke sådan ud. Det synes jeg, det ser sådan ud. Okay, du ramte ham ud, men han ramte dig. Det ser ikke ud. Hørte du det, Robin? Mhm. Så bum. Det er fordi, jeg gik i beast mode. Jonas? Hvad? I think... Nej, ikke noget lige nu. Op på bjerget er der en kiste. Oh! Jonas, Steak og en dia. Op på det der bjerg. der hvor vi kom ud af den der grotte. Ja, jeg kigger lige hurtigt, hvor det vandet var. Gå lige op på bjerget, det der. Ja, det var sådan lort. Den var her ikke den anden sted. Der ja! Hvor går du op? Der er 2. Ja, op der. Der kan jeg sgu ikke komme op. Jo, du kan. Nej. Du skal bare gå lidt længere til højre. Ja, sådan op. Ja, og så skal du... Efter den her skal jeg lige ned og spise frokost. Ja. Og så kommer den her op til venstre. Længere op til venstre. Jeg synes, jeg lige hurtigt have et nyt sværd, fordi at jeg havde lige et guldsværd i hånden. Nå ja. Jeg har fundet en chest. Ja, det er den, jeg sagde, du skulle. Jonas, så går du til højre. Bagud. Hallo Robin, kan du ikke Gå finde bagud. Vend om. Jamen, jeg skal bare hurtigt hen til en crafting table. Nej, Jonathan. Robin, hvad så Nu hvis skal der du op ad bjerget igen. Hvad så hvis der er intet? Så vil jeg hellere gå ned efter det andet. Og få et digesværd, det er så godt.
know it. Fordi så kan man også flæske alle. Der røg han. Nå, Robbe han røg ud af samtalen. Det kan jeg ikke lige gøre for, men jeg må klare det videre uden ham. Jeg kan slet ikke sige andet. Ja, det er lige det, vi må gøre. Ellers ved jeg altså ikke, hvad vi skal gøre, så... Det bliver desværre det, vi siger, at Robbe ikke er med i videoen mere. Jeg tror faktisk også, at det alligevel bliver vores sidste minigame. Hvor mange er der levende? Kunne jeg godt vide. Eller vil jeg gerne vide. Hvis du kunne, ja. Og alle sammen. Det her, det bliver nok slutningen af videoen. Håber I nød den. Hej.